Her kommer et rigtig godt råd til, hvordan du får pimpet din grillspyd, så de får ekstra dejlig smag. Jeg brugte spydet fra en krydderurt til at komme dine grøntsager og kød på. Her har jeg brugt laurbær. Jeg har også lavet nogle af rosmarin. Og så kommer de bare på grillen her, ligesom om det var et helt almindeligt grillspyd.